Min elevplads har allerede åbnet flere døre, end jeg havde turde håbe på. Mit navn er Oliver, og jeg er økonomielev på Stark. Her holder vi øje med, at alle de penge, der ryger ind og ud af Stark, bliver registreret korrekt. Jeg sidder med kreditgivning og kreditstyring, der er en støttefunktion til vores forretninger. Kort sagt handler det om at skabe de bedste rammer for vores kunder, og her er kredit et vigtigt parameter. Så har jeg også en del kontakt med vores kunder. Også når nogen har glemt at betale. Men det har jeg nu lært at gribe an på en ordentlig måde. Der er noget personligt udvikling i det, og det handler allermest om at have en god relation. Især når man aldrig har sat ansigt på hinanden. Jeg bor med min kæreste i Aarhus og nyder virkelig stabiliteten i vores hverdag og vores daglige rutiner. For tiden er dagene dog lidt lange, fordi jeg læser en HD ved siden af jobbet. Så hjælper det at komme ud og trille lidt bold. Jeg har tidligere spillet seriøst, men nu nyder jeg bare det sociale i det. Vi spiller sammen på et lille hold, hvor vi også forventer løst og fest. Som kontoruddannet med speciale økonomi stiller du økonomiske prognoser og sikrer en bæredygtig forretning.